Godmorgen, Mester LeBeau. Tillykke med, at I blev valgt til konge af Mardi Gras-paraden. Berliner, jeg har bagt en frisk omgang til dem. Lotte, hvor herligt. Må jeg give dig et godt råd? Min mor siger altid, at vejen til en mands hjerte går igennem hans mave. Hvad? Det her kan sagtens dække det, Lotte. Det lykkedes. Jeg kan endelig få min restaurant.